Vi har købt en Handy Probe med en sheet tracker, der hedder 1480. Det er meget dynamisk, og det passer lige til det formål, vi har med mål og emner. Vi har nogle meget fleksible emner, hvor vi har brug for en dynamisk løsning. Vi måler på bagsiden af emner, hvor det her værktøj det er perfekt. Det her betyder, at nu kan vi jo dokumentere, at det vi laver, det er 100% i orden. Vi kan få ud i en målrapport, som vi kan vise til kunden. Og hvis ikke vi kunne det, så har vi ikke kunnet levere til vores største kunder. Så førhen, der målte vi jo med målerbånd og skydelader på vores emner, og det var tit kurvemål fra 3D-par, som vi målte med en målerbånd. Og det gjorde jo, at når vi målte hernede, så flyttede vi huller, så stolede vi mere på vores målerbånd og vores skydelader, fordi det var det, vi kunne se hernede. Og så flyttede vi huller væk ind. Vi stod faktisk mere på det end vores CNC-fræser. Da vi så fik måleudstyret her og begyndte at måle på, så viste det sig faktisk, at så kunne vi flytte det hele tilbage til originalen. Faktisk. Vi har faktisk flyttet væk fra det, der var rigtigt, til det noget, der var forkert. Det her system det virker rigtig godt til den størrelse, vi har. Det er 4 gange 3 meter cirka. Når man lige har fået de der indkøringsvanskeligheder, som altid er i starten af nye produkter, når de er inde, så er utrolig let at bruge, og man kan bruge til utallige ting. Blandt andet så har vi jo vores CNC-maskine. Hvis vi har haft kollision med den, så kan vi lynhurtigt måle med det her udstyr, om det er skævt. Om det er slået skævt, så kan vi faktisk bruge til at rette maskinen op med bagefter. Så førhen, der brugte vi jo ekstern til at måle maskinen op. Handyproben, den er jo trådløs. Den er utrolig nem at have med rundt, og så det er så dynamisk, som det er. Det gør helt unikt. Vi kan jo levere en målrapport udførligt på hver enkelt mål, vi har taget på huldiameter. Det kan blive specificeret fuldstændig ud, og vi kan levere tegninger med i den målrapport, lige præcis hvor vi har målt den hen. Det er utroligt dynamisk, og vi kan få ud i en Excel-fil, så man kan samle data, så man kan sammenligne mål og få noget statistik og kurver ud af det. Det er jo med til, at vi kan leve op til de krav, som kunden stiller. De vil have data og statistikker på, at processen er stabil, og det kan vi jo måle med det her udstyr. Har man en behov for at måle op i 3D, og det er inden for de tolerancer, som det her udstyr her, så kan jeg kun anbefale. Det er en super løsning. Vi har været den første, der har købt udstyret af Søren Kvejber, og vi har haft en masse ud af hinanden. Han har været en god sparringspartner hele vejen igennem. Han har været hurtig til at svare på spørgsmål, og kan han svare, så finder han dem lynhurtigt. Han finder de nye ting på markedet og er helt med frem med de nye ting, og det gør ham utrolig skønt at arbejde sammen med.